Hej alle sammen, det er Harmon her, og jeg er lige blevet færdig med eksamen. Hvis I gerne vil vide mere om det, så tjek over på min studerendes Vælder kanal. Lige nu har jeg bare nogle forskellige announcements, nogle ting, jeg gerne vil fortælle jer. Der er to ting, jeg gerne vil sådan primært fortælle jer om. Det ene, det er lige nu på UCN Aalborg, der er det, jeg har sammen med nogle andre arrangeret et hackathon. Og vores hackathon, det er basically et sted, hvor du kommer til at udvikle dig både idémæssigt, men også med dine hacker skills, hvis du hacker skills. Hvor du kommer til at udvikle idéer og fremvise idéer, og hvor du kommer også til at måske udvikle noget i sidste ende. Det foregår på UCN. Der er et link nede i beskrivelsen til vores hackerfond, som hedder Nordic Hack. Og det er kun for studerende desværre, men hvis I er interesseret, så send det endelig ud til folk. Altså det vil være mega fedt, fordi det vil være nicer ligesom at få at vide, hvad folk synes om sådan noget her. Så det er den ene ting. Den anden ting, det er det andet største projekt, som jeg har glædet mig virkelig meget til at snakke omkring. Det er en mini-marked, eller whatever man vil kalde det. Men det er et marked, hvor vi gerne vil have, at folk kan komme og sælge deres anime og manga stuff. Lidt ligesom det er på conventions med bring and buy. Hvor så at i stedet for vi bring and buy, så er det at ved vores tilfælde, der foregår det i Cinemax biograferne, altså i København, i Odense og i Aarhus. Jeg står selv for den i Aarhus, hvor vi kommer til at have nogle borde. Folk kan komme og så smide deres ting, men de skal lige tilmelde sig først selvfølgelig. Men man tilmelder sig, man kommer med deres ting, så lægger der på, og det hele foregår faktisk lige før selve A Silent Voice animeen i forestillingen begynder i biografen. Så det foregår den 23. januar med cirka klokken 4 stykker. Men der kommer link ned i beskrivelsen til det også. Og jeg vil blive så glad, hvis I kunne linke den her ud til folk, eller hvis I er interesseret i at være med til det, eller have et bod derovre. Og jeg står for det hele jo. Ikke for det hele. Jeg står for den i Aarhus-området. Men hvis I også er interesseret, så læg den også over til dem, I kender i København eller Odense. Og basically, så er det, at vi har den her A Silent Voice anime-forestilling, vi har i Cinemax-biograferne. Og jeg synes personligt, at I burde tjekke den ud. Fordi det er en rigtig, rigtig, rigtig god film. Den handler om, basically, om mobning. Det handler om, at en døv person bliver mobbet. Og hun kunne ikke snakke så godt, og sådan noget der. Og han får ham, der mobber, han bliver sådan lidt... han får det dårligt efterhånden, at han gør det der, og sådan noget. Det er sådan en rigtig sød historie, og jeg er så glad for, at vi ser den, hvis vi ser den. Men jeg vil være endnu mere glad også, hvis I vil være med til at... Hvad hedder det? Opstarte det her initiativ, vi har lavet med vores anime-marked. Så yes, det var bare en hurtig opdatering. Jeg er lidt syg, så beklager lige, at jeg ikke siger så meget om, måske. Eller jeg lyder måske lidt dårligt lige nu. Men jeg har også fået mit kamera til at fungere. Jeg ved ikke hvorfor, at den ikke koblede lige før, men I don't know. Yes. Yeah, og jeg har livestreamet, som jeg har set. Det kommer til at foregå på random tidspunkter, men hvis I ringer på den der bell-klokke der, så burde I få en notifikation med det samme om, at på jeres mobil også, med at hey, I har... Ja, der er en Harmon her livestreamer lige nu, hvis du vil se det agtigt, så det vil være nice nok. Så yes. Jeg tror ikke, der var mere i det. Så tak fordi I har set med på mine videoer. Jeg håber, at I vil se på mine fremtidige videoer. Og by the way, på fredag, eller jeg tror, det er fredag, er den 19. Der kommer den næste afsnit af Doki Doki Hats Literature Club. Så jeg håber, at I vil se med på den. Og yes. Jeg tror ikke, det er med, der var det. Jeg håber, at I er glade for at se mine videoer, og jeg håber, at I vil se mine fremtidige videoer. Husk at like. Husk at give en tommel op, husk at subscribe, abonnere, husk at kommentere. Jeg håber, at I vil dele min video ud til folk, fordi lige nu så vil jeg gerne have, at vi starter sådan en lille community af manga og anime fans op, hvor vi ligesom kan, ja, hvor vi kan ligesom være sammen, snakke sammen omkring de forskellige ting. Så yes. Og jo, og hvis I ikke vidste, af en mærkelig grund, så er jeg blevet formand for Anime Kita i Aalborg. Så det betyder også, at jeg kommer til at lave arrangementer for Anime Kita og generelt.
hvad hedder det, trække i trådene i de forskellige dele af vores, hvad hedder det, anime keytag community. Så yes, jeg tror ikke, der var mere i det. Men hvis I har spørgsmål eller et eller andet kommentar, så skriv det ned i kommentarsektionen, og så vil jeg prøve at svare på dem, hvis I har spørgsmål til os. Så yes, tak for det, sæt med, og vi håber, at vi ses til næste gang. Peace!